det er blevet sommer, og mange af vi begyndt at gå på sommerferie. Det er også tid til at finde ud af, hvad er det, som vi egentlig kan gøre bedre. Tag noget tid til noget refleksion, og læse måske en hel masse. En af de bøger, som, som jeg har læst for nylig, som sad lidt mere fast i forhold til, at den ramte nogle vigtige områder for de fleste firmaer, det er en ny bog, der udkom i år, som omhandler fra projekt til produkt. Og den udfordring, som mange virksomheder har med at tænke, hvad er egentlig vores produkt? Hvad er projekter? Og hvis de arbejder med softwareløsninger, så er det endnu mere vigtigt at tænke softwareløsningerne, softwareprodukterne som produkter. Og der kan projekttankegangen, projektmindsetet give en hel masse udfordringer. Så det er en af de bøger, som jeg vil anbefale, at man eventuelt beskæftiger sig med at gå i dybden med her over sommeren. Ha' en fantastisk sommer.